Det er jo faktisk mest uger, der resten. Altså, man kan være uheldig. Det har jeg også prøvet, men andre gange, så kan du fandme lægge nok til nærmest et helt squat i en enkelt bygge. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men altså, jeg synes bare, jeg er mere uheldig, end jeg er heldig. Det er jo normalt, der ligger det i hovedet pistol. Der gør det alle ikke det eneste. Det var en shotgun derude. Jamen, jeg er rimelig sikker på, var det ikke også der, vi blev enige om, at du egentlig landede, fordi det var en ekstra, der landede over os, som ikke var os. Det ved ikke. Så det ved jeg. Fordi han var ikke under mig. Hvor skal vi hen, okay. Ja, vi hopper lige direkte ned i... Ja. Skæld og dødskål. Jeg tænker på Chinky. Okay. Ja, jeg vil også hellere på Chinky, fordi George på Chinky eller Bones. Det er alle bare ude af det, så... Nå, hvor skal vi hen af? Er det deroppe af, eller der nede? Hvor skal vi lande? Der er de to huse deroppe. Okay, de to store hus. Som ikke har hoppet. Ja, vi har hoppet. Ja, jeg har hoppet. Stadig noget, der bare... Du skal bare... Det er byen. Det er lige under dig. Lige under os. Ja, men jeg er dykket som der. Ja, det er også det, du skal. Du skal nå 234, så får du super dyk. Jeg skal lige orientere om, at jeg recorder lige nu. I don't care. Okay. Modstand lige her ved hovedet også. But I think that's the best attitude towards that. Hvor skal vi hen her? Jamen, det er udmærket. Så blå tag, Tyrkis blå tag. Jeg bliver bare nødt til at sige det, fordi jeg sådan set ikke lige deler telefonnummer og alt muligt lort. Ah. Så lægger du det bare ikke op. Jo, selvfølgelig gør du det, og laver det også med stort og skriver det på med tekst, så folk også kan forstå det, som ikke er dansker. Men nikker. Ja. Tak for alt det lat, det siger du så ikke. Sikkert, nikker. Nikker. Hold kæft, hvor er det dårlige server, er den eneste, der går rundt? Get right, Martin. What? Nej, jeg er ligeglad, jeg er da ikke på, det er jo ikke på børn, min channel, så. Why do you eat so much chicken, Nick? What? That song is so fucking dumb. It's amazing. That song, man. Oh, der bliver skudt tæt på. Ja, det gør der. Hvorfor bliver lækker det så meget? Hvad sker der? Fordi vi landede med andre folk. Jo. Jeg tror ikke, jeg fik set det endnu. Oh, jo, det er da blevet noget bedre. Vi er lige præcis inden for cirklen. Det er blevet en del bedre. Det er da bare træls. Det er da bare træls, det skal lækker. Nu recorder jeg godt nok også, men alligevel. Det burde ikke gøre det. Nej, det burde nemlig ikke gøre det. Altså, jeg streamer jo ikke, jeg recorder jo kun. Så burde det heller ikke... Men jeg synes, det er totalt åndssvagt. Nu kan jeg godt forstå, hvorfor folk de har to computere, dem der laver YouTube-videoer der. Hvad sker der da også for, at det trækker så meget, når det er, at de skal prøve at smide den op på YouTube fra en program af, som redigerer? Ja, det tager lang tid. Det tager lang tid. Hvad sker der for det? Når det er, man kører over Twitch, så kan man gøre det med det samme sådan... Yep. Det er der lidt. Jeg er fandme glad for, at jeg ikke er YouTuber. Jeg er glad for, at jeg streamer. Siger jeg så, imens jeg har lavet det. Det tog mig mens du gerne vil recorde en video. Ja. Ej, men det gør ikke noget, hvis jeg bare skal klippe lortet. Men det er sådan, at jeg skal begynde at lave montages og sådan noget. Så tager det fucking lang tid. Og jeg kan ikke spille det. Jeg kunne ikke engang komme på min internet. Eller på min browser på min computer, der jeg trækker op, mand. Jeg kunne ingenting. It's fucked. Welcome to why streaming is better. Ja, hvad sker der for det? Well, one of the many reasons. Og det var bare sådan... It also pays a lot better. Ja. Ja, og det gør også sådan, at det beholder min kvalitet, og de ting, jeg har, så alt det musik, jeg spiller, det må jeg så godt spille ind på stream. Det er alt som copyright, eller... Ja, ikke må godt spille ind på streamet, det eneste, de kan gøre, det er, at de kan mute worden. Ja, men selv det, jeg bruger også noget musik, som de gør sådan til det copyright, så jeg må godt bruge det hele vejen, så de kan ikke gøre noget. Men de gælder ikke på YouTube, de der copyrighten, det gælder ikke på YouTube. Selvom det gælder på Twitch. Shotgun. Jeg tror, jeg er inde i modstanderens hus. Jeg har gået fucking Rambo i et hus, hvor jeg tror, der er en dude, og så var der ikke nogen. Nej, det er garanteret, du er her. Jeg er vel inde i de to, det er ude. Hører du footsteps? Ja, jeg gør. Nej, jeg fandt et shotgun. Ja, jeg lægger en AKM herovre. Jeg er 100 på, at jeg har en shotgun her, eller har jeg footsteps heroppe. Og jeg har en shot i, så hvis jeg dør lige om lidt, så skal jeg nok råbe og skrige. It's fine. Nå, der er niks. Jeg har ikke nogen rygsæk. Også rimelig noget. Jeg hører nogen. Og det er jo også herovre. Jeg er over i det hus lige herovre. Det var falsk alarm. I think it might have been me all along. Det kan da godt være. It was me, Dio. It was me, Neo. Nå, no, Dio. Så, yeah, Jojo's. I'm lost in soul.
Jeg er altså bare rimelig sikker på, at jeg hørte andre, som ikke var... Men okay. Maybe a bit. I couldn't tell you. Jeg plejer bare altid at være god til at lige kunne spotte det, hvis der er løbet ind i et hus, der ser lidt mærkeligt. Jeg kan ikke kraftedeme alle på tænke. Ja, true. Men det er bare fordi, det ligger så meget... Jeg ved ikke, hvem der er, der over... er lokalmaleren her. Han er rimelig ring. Det ligger overflod af lort, den her lille lort. Det var derfor, jeg tænkte... Weird. It's a bait. Hvad er det? Ja, det var også det, jeg tænkte. It's a bait. Der gik ikke det var det. Hej, Redstone. Ej, jeg er fuck Redstone, der. I really need a bat. Jeg går længere op mod Jeg så bagved dig. What? Er det dig? Ja, det var mig. Nå, jeg var like i combat mode allerede, da han sagde, at jeg holder ikke. Så skyder jeg sådan bagfra. Gør det. Skyder jeg sådan bagfra. Godt plan, Martin. Ja, sådan til vi kan se hans fede loot. Vi skal bare vente til han er helt nok. Ja, han har sikkert en backpack. Ja, han har sikkert en backpack. Det tænkte nok. Jeg har ingenting. Det ligger en backpack her, hvis I mangler. Jeg har også lige fundet en. Smed jeg lige min extended, hvad hedder det? Quick draw backpack. Det gør jeg lige meget. Til min Jeg har fundet en, så. Det er godt. Er der nogen, der har et scope? Vent, hvad? To? Nej. Nej. Jeg har faktisk... med, hvis I mangler. Jeg har ingen sights, jeg har engang nogen fucking assault rifle, mand. Jeg har en umbi. Jeg har en shotgun. Yeah, we're good. Altså, jeg har en M16 og en kar. This is just a fucking AKM day, apparently. That's the gun I keep finding. Jeg hører nogen. Og det røde hus her, sydøst. Nej, for det er den modsatte retning af der, hvor I er. Røde hus. Det røde hus. Kommer der over til os fra? De kommer nu over til mig. Yep, jeg kan høre dem. Der er en lige ude foran mit hus. What? Hvor bliver jeg skudt fra? Der var en inde i mit hus. Hvad fanden? Fedt. Så er en oven på mig. Jeg kan ikke finde nogen mere. Altså, jeg kan se Astrid lige indenfor. Jamen, jeg er død. Der er en fjende rundt om mig. Er der nogen inde? Ja, der var en lige oven på mig i den der. Jamen, ham har jeg skudt. Nå, okay. Nej, du var sgu også en med dig. Nå, du så. Lad dig en lige foran. Lad dig en ude foran. Oh, shit. Det var ham inden for BD, jeg havde skudt. Oh my god. Fik ham. Fik jeg ham. Ja, fik ham. Han døde med det samme. Han slugte utrolig mange skud, ham der. Der ligger en kar på mig, og han havde også en level 3 military vestmål. Og det var derfor, og jeg havde kun en fucking umpi. Det var nok backpack. Thank god for, jeg gav ham headshots på vejen også. Ja, der havde han kun level 2, og hvis du skød ham i chest, så lavede den ikke noget. Prøv at se, hvor lidt damage jeg lavede på den der serie med tømte den hele magasin i ham. Hvad sker der? Det var 30 skud. Han bare lige gjorde sådan der. Nå, okay, og hvad så? Det var sådan fucking 9mm gun, du brugte. Ja, der var simpelthen bare en i hul. Der var slet ikke lige lagt mærke til, der var nogen. Jamen, døren åbnede, og så stod jeg og holdt øje med, om der kom nogen ind. Og så blev blevet skudt fra den anden dør, og den havde slet ikke set åben. Jeg kan ikke se på, at den var åben. Han kan jo mig fandme et chok, ham naren der. Holy bolig. Ja, de er med dem. En kar. To sekunder, Søren. Tog du lige en extended mag? Kom I lige af, jeg lige har skudt. Ej, vil du bare have nogen af? Du må godt få det. Jamen, hvis du har brug for det, så tager du det bare. Jeg fandt et extended quick draw, nemlig på den anden herovre. Så du får det i den der. Jeg har en kar. Hvor mange er bare skal op til den? Har du en kar, baby? Det fandt jeg på en af dem her. Nej, det fandt du på mit lige. Nå, det var dig, der havde den. Ja, jeg sagde, jeg havde en kar. Så fandt jeg det også på en af vores fjender herinde. Got him. Altså, alle dem ligger med os mod os. Sådan er det. Ja, du er ikke med os med, fordi du er død. Ja. Sorry. Du er nu loot. Du er blevet sorry. Til loot. Nå. To kills. Hvorfor er det, at folk ikke looter halvdelen af alt det der? A whole lot of zero hit points. Det er okay, Esben. Lad os have næste gang. Altså, man kan... Her er der en machine gun, dog. Machine gunnes. Her er det 20 bandages til folk, der vil have det.
Dem har jeg lige håbet meget sammen. Jeg leder stadig efter... Jeg tager lige en energy drink, når jeg tænker over det. Jeg leder stadig efter scopes. Ja, det gør jeg egentlig. Jeg skal have like en 8x, and I'm good. En 8x? Yes. Ja, det vil da være fint. Jeg har en krav. Esben, han løb rundt i den situation, som jeg er i nu, inden han døde. Jeg har ikke noget til min her. Nu skal vi lige se, om vi klarer det her, drenge. I bet Esben knew he was going to die, and then he like hit an 8x somewhere. Yep. Jamen altså, jeg plejer at være god til min... Up my fucking ass! Jeg plejer at være god til min 8x, hvis det er, at det ikke er mig, der skal bruge den, så... For satan, så må vi jo håbe, du finder den. Jamen det er også det, jeg tænker lidt til dig. Hvor altså, er vi sender her? Jamen, vi looter bare. Vi er bare stadig i loot horse. Nej, hvad lige din blå hus her, det er lige foran med. Du må endelig ikke spørge mig, hvor du er henne, og hvad jeg har lootet før. Jamen, jeg er ude og modsat, siger jeg dig, og mor er ikke blevet. Kan jeg ikke huske. Men der har også været fjender i området, så det kan være lige her. Vi har ikke styr på det. Jeg har dog ikke set nogen lukkede døre for dem, de altså, har åbnet dem alle op. Jeg tror roligt, man kan være sikker på, at alle de der lukkede døre, det er nok dem, der ikke er blevet lootet. Men mindre jeg har lootet den. Men mindre sådan har lootet den. Så kan det ikke, I guess. Eller jeg også har lootet, fordi at jeg... Ah, nice ekstra ammunition til det der. Jeg lukker. Hvor er min fucking C18? Du har ikke brug for en C18, du har brug for en 8x til mig. Jeg har brug for en 4x til mig selv. Det har du også brug for. Så var det bare med den nye game. Bare til 6. Det der. Så jeg render også rundt med en våben, som er fucked, og ikke har nogen skud til den alligevel. Okay. De står også fucking open, guys, det er slutet. Hvad skal vi videre? Ud og finde noget andet, vi kan loot. Ja. Ah, du først der. Nice. What? Nice. Find en Kan lige så jeg gør det? Find en bil, så vi kan finde fjerner hurtigere. Find lige en VVS, eller? Skal jeg have den i stedet for min unkis? En VVS, mand. En VSS, han. Det ved jeg ikke, om du skal, Martin. Du må sgu sætte ham. Det skal jeg sgu. Nice. Det skal jeg sgu. Så er det bare et problem. Vi har også et sted, vi skal hen nu. Det sted er, og jeg fandt også lige en ny level 3 vest, som den lige kan tage med. M16, hvis der er nogen, der ikke har det. M16 har jeg. Hvis du finder en extended mag til snipers, de der autosniper der, så siger lige til. Martin kunne godt bruge en. Der er også en T-pad. 8x's. Hey, jeg fandt lige en flashlighter til din... til din car. Skulle det være noget? Det skulle det. Nå. Skal vi... Jamen altså, skal vi videre? Jeg skal have min... jeg skal have min extended. Yeah, men det får jeg ikke, fordi det er her, ikke? Nej. Nej, det er heldigvis ikke særlig langt, vi skal. Nej. Det var da meget heldigt. Jeg tager den der med glæde. Jesus. Ej, hvad er dit navn og alle dem her, jo? Det kan vi ved ikke, hvor derovre er, far. Men jeg har været der, hvor du er, ja. Det kan jeg godt. Jeg har været i området. Vi har været i området der. Men jeg har også smidt en masse goodies, ved at fandt en VVS, og jeg har en fuld ompige, for eksempel udrustet ompige. Hvad er det? Hvad? Hvad var det? Det var ikke noget. Nej, jeg synes bare, jeg så noget. Godt. Switch to Scar. Det er en Scar. Læg en Scar her. Oh, nice. Nice. Ja, det er nice. Scar er altid. Jeg holder mig bare til. Oh, en level 3 vest. Hell ja. Hvorfor den skal jeg bygge? Men du også en level 3 vest. Nice. Det kommer an på, hvad du har våben for. Ja, hvad har du våben? Ja, det ved jeg ikke. Det. Jeg taber jeg af. Nej, du skal ikke. Når skud det, så er det fint. Er der nogen af jer lige gik tæt på mig? Nej. Det er jo lidt. Ikke helt. Bare det tæt på. Og der er jo lige ved siden af jer. Nej, vi er i samme område alle sammen lige nu. Jeg er bare så klar til at nakke ind nu. Ja. Jeg er klar til at iron sight nu. Jeg har altså brug for... hvor var det, du sagde? Hvor fandt du den der skide skar henne fra? Her hvor jeg render rundt. Bare en to hus længe hen, mate. To hus længe hen af? Ja, følg her. Ind i den der. Hvor lige foran det her. Du render faktisk ind i huset mod. Nu bliver du også rød her. Ja, yep, det gør I da. Er det herovre? Er det herovre? Har du fundet den ikke der? Den lå inde ved trap. Lige inde ved trap. Nå, der er okay. Ja, jeg fandt. Ja. Vi har redstone boys. Jeg fandt. Ja, jeg går ind igen. Så kan
jo lige hvor er den dårlige, der er til at reagere? Hvad er det, der latterligt? Stop nu, dit pis. Jeg har bare Nader og Next i min ekstra udspil i den. Jeg har en scope til den hjemme, det er det eneste. Hvad har du for et scope? Jamen, det er bare en oligrafstik. Det er det eneste, der er brugt. Ja, det er også det, jeg har. Så har jeg tre første af og brugt i ugen days. Jeg har en første af. Den med strong granaten. Så har han også shotgun, den er jo ikke for den løber. Ja, jeg bruger heller ikke shotgun, så. 5,5mm, 7,2mm. Oh, jeg bruger nogle 7'er, hvis du ikke selv bruger dem. Nej, men der bruger jeg til min, den ene af våben. Jeg har en M16, A4, og så har en A4M. Åh, ja, okay. Hvor var så? Jeg har en flashlight, så er det sådan. Så måske skal vi via, eller til din sniper. Held ja. Det er ikke nogen, der har noget i en tank over den. Nu gemmer du vel ikke på Nordex. Nu gemmer du vel ikke på Nordex. Var det til mig eller faren? Skal jeg lige være med? Det var så dig. Nej, jeg gemmer sgu ikke nogen skobis. Det eneste, jeg har en 4X, men det er på grund af min VVS, eller VSS. Ja, så skal vi enten finde nogle hus og loot, eller nogle folk at dræbe, så jeg kan få et Nordex. Men why not both? Sure. Vi skal bare via det herovre nu. Ja, vi skal over til det er jo ingen, der tør at udfordre os herovre. Alle dør bare. Ja, vi har brugt dem alle sammen. Ja, lige ved Esben. Ja. Arh, specielt Esben. Var det nogen af os, der nok er Esben, er vel? Nej. Jo, Søren. Nå. Nej, jeg gjorde ikke. Hvordan kunne du gøre sådan noget? Jeg kæmper altså ikke med sådan nogle forræder. Jeg troede, Søren han havde min ryg. Nå. Så skød han mig. Der var ikke engang tæt på dig, mand, din flækker. Så skød han mig ind i stedet for. I mean, that does sound like me, but it doesn't ring any bells. Altså, jeg kunne muligt... Det, nu ved jeg, at du lyver for jer. Søren gider sgu da ikke spille kugle på dig, men han vil stikke dig ned i stedet for. Med sin pande? Ja, måske. Hvor der er det, jeg har været? Slå dig ned med en pande, whatever. Jeg går ud i den røde derovre, eller hvad? Gør det. Jeg er unscoped. Hvor det giver noget, ja. Altså, jeg... Det er eneste grund til, at jeg valgte den her fine kyber her, det bliver, jeg havde brug for en autokyber. Som en... Mia-scope. Ej, hvad var det i panseren? Åh, det blev nice. Hvad var det i panseren? Hvad fandt du? En umbi. Og en flashhider til min ære. Men ingen scopes. Desværre. Jeg troede, why jeg... Why the fuck? Why would you tease me, Martin? That's why. I needed it. Fuck. My heart was empty. I needed more suffering. Nej, jeg finder dig ikke heller. Blades out. Oh, hvad med det vand over? Ja. Åh, der har ikke været nogen her, for jeg fandt lige først ikke. Altså, jeg fandt lige en code, så her er det 100% ikke været nogen. Nogen, der var med. Hvad hvis de allerede havde en code, Martin? Jamen, det er den sort kode, Søren, så. Åh, hvis de alle sammen havde en sort kode, nice. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg sgu ikke på. Det var det. Kan du se det? Plus, at dem, der skulle have taget det her område. What a circle. Wow. Hey, her er det en motorcykel. Jeg vidste det. Oh. Hvad tror I selv? Hvad tror du selv? Tror du ikke længe, jeg vidste det? Tror du, jeg er noob til det her spil, at være din noob? En toroskop her. Nej, her er den toroskop. Så er det serveret, drenge. Ed. Jeg tog skopet. Jeg tager lige extended equip drawer her, den her skop. Søren, var du bare klar til at chokke den nade der? Ja, jeg var klar til at chokke den nade der. Så mine små fugleunger. Ed. De store og stærke. Jeg er ikke... Han havde en fucking M4, ham der. Ja. Rigtig best gun in the game, dude. I'm not gonna use it, though. Var det kun til en mang, der? Ja, han havde stillet motorcyklen ude, så vidste jeg jo allerede godt, han var den idiot. Altså, så åbner jeg, og så hopper jeg til siden. Så havde været cheeky, Martin, så du tager motorcyklen, kørte den ind foran, og så kaster en granat derinde, bare for at lade ikke helt særligt sjovt. Hvis jeg havde været cheeky, så jeg stod udenfor, så har jeg bare kastet en granat, uden at sige noget. Nå. Men jeg var jo ikke sikker på, at han var derinde, og jeg ville ikke ødelægge property, hvis det ikke havde nogen grund til. Det er jo sådan, jeg er jo. Ja, far, vi skal videre. Hvorfor går det? Jeg kører ned. Okay. Jeg kan ikke komme med her, hva'? Jo, så kom med. Det er da frit dig, da. Gør den drikke med 3 mig nu? Ja. Den kan prøve. Spørgsmålet er mere, om vi overlever. Spørgsmålet er, om jeg kommer til at flippe os. Okay, jeg lige slipper gassen her. Skal vi ikke have langt vej? Nej, jeg kører langs her. Så kommer vi på den side, uden vi vil være så langs. Han går derover alle husene her, så vi kan blive nuppet på vinduerne af. Det er en plan. Det er good shit. Hvis de ser os fra vinduerne, Martin, så når de ikke dræber os, inden vi lader ud af deres fucking line of sight. Altså, prøv at... Der er en guld, der er sig hernede. Vi skifter. Ja, lad os gøre det.
de er inde i hyt. Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg er klar. Jeg tror, den er neutral spawn, den der. Jeg ved det ikke. Jeg kender den her hytte, jeg synes, jeg har været her før. Har du højst sandsynlig? Ja, men jeg havde noget endning i den her, hvor det var, at alle valgte ikke at tage hytten, fordi alle troede, det var et hold inden, og det var det ene sted, det ikke var noget. Åh. Sådan kan det jo gå. Mm. Hvis det alle kommer lidt sent, så tror de, at jeg kan jo muligt være den første. Det er jo det. Åh. Oh. Jeg skulle lige til at sige det, Søren. Nej. Og nu kommer den, og nu kommer den. Det er fandme... Blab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 l
meter der. Du kommer over, Martin. Gå og lave gear. That being said, I am getting myself some movement speed. Hold on. Du skulle godt outrun. Ja, det tror jeg godt. Den her kan godt outrun, tror jeg. Sådan vælger jeg at tage skade i bøg i stedet for. Ja, så meget skade. For det gør ondt. Look at it. Look at it. Ja, ja, jeg mistede du godt for at du valgte den her med. Nej, ja, se, det gjorde faktisk mere ondt. Er der nogen, der er uhinde motorcykler, eller? Hvad siger du? Hvor der er uhinde motorcykler. Nej, jeg løber på. Jeg har poppet bare noget healing. Så der blev jeg sgu nubbet. Shit. Det blev jeg også nubbet. Det er godt, at jeg har så mange først, ja. Det var lige på sort, ikke det her navn her. Nej, de er sgu længe nødt. Det er bare også det nye. Okay, vi er der snart, så det giver mig. Jeg tager det stille og roligt. Så har jeg lige tid til at spise nogle chips, så. Så længe jeg ikke er nede på, hvad hedder det, 10% i liv, så har det stille og roligt. Det er værd, det er værd, når man skal blokke. Det er godt klart, at jeg er jo nede. Hvad? Og vi er jo nakket her, når vi kommer op, hvor jeg er top. Ja, men prøv at her. Nu skal jeg fortælle dig noget om de her mennesker, der spiller det her spil lige nu, ikke? De er så træt, de kigger fandme ikke ud ved et blå sol. Jeg kunne have skud. Det er venstre. Vi er heldige. Nu forsvundet jeg jo lige en gang med, kunne jeg se. Ja, det er bare så meget heldig cirkel, du har ret. Til gengæld er det også. Jeg får fuld liv af det boost, jeg har på her. Sætter jeg mig også lige ned, ja. Jeg er glad for flyet, den valgte at smide ud i midten. Der er fucking to i luften, skal ja, der det? Og jeg er glad, ja, det er det altid. Jeg er bare glad for, at at flyet valgte at smide dem derover. Det vil sige, at imens jeg lagde op på bakken, hvor alle kunne se mig, kiggede de ikke den vej. Ja, yeah, don't worry, I fucking revealed you if anyone was looking, but just ja, run. Ja, jeg så godt, at du bare løb. Så jeg tog ja, det var at lægge mig ned efter, jeg havde løbet der. Det var risky for disaster, jeg fik at just keep running. Jeg valgte at løbe hen til en sten, fordi du netop ikke er på sten, og så vælger du flere andre på. Oh my god. Venstre. Ja, jeg skal... Er der nogen af jer, der har nogle boosters? Shit, jeg har brugt dem. Nå. Hvad er det for nogle boosters? Det er energidrik, energy som... Jeg tror, jeg har... Løber nordvest, rimelig langt væk. Jeg kan ikke være med på... Jamen, jeg sniger mig bare. Jeg skal bare mod den ring der. Jeg skal ned ad den bak der. Jeg skal ned og have det godt. Ja, jeg sniger mig også. Ikke på en skid, du lukker den sneak. Du ligner sådan en russisk soldat med, det her, med de her coats her på. Nej, den skal være grønt. Nej, men jeg tænker mere på... hvad hedder det? På... Gates. Hvad hedder den? Men venstre, højre siger det nu. Red Gate, eller hvad hedder den? Army at the Gates. Der har de sådan nogle coats, hvor de er brune eller røde. Eller rødlige. Som regel like, du ved, camo, militær grøn. Ja, men dem der de er brune, for dengang havde de camo, det var jo før. Jeg har ikke nogen boost. Jeg har nok masser af bandet. Du står lige der rigtig med bunker der, og det er du bare helt okay med. Du er slet ikke bange for, at det kunne være. Er lige gået forbi? Ja, det er det, jeg siger jo. Tror jeg sgu ikke, de kommer ud derinde fra mig. Tror du ikke? Altså, jeg er bange. Ej, jeg er det de steder, de kunne være, så tror jeg sgu ikke, det er en af dem. Jeg ja, godt, de kunne men godt. Du er jo også en lille pushy, Martin. Så jamen, det er jeg jo. Det er jo det, jeg er. Skal du prøve at gå ind i kig, eller hvad? Nej. Nej? Altså, jeg hører nogen skyer over til højre for mig. Ja, det kan jo lige så godt være ned under jorden. Just. Så jeg holder altså lige øje med indgangen, så må I gøre, hvad I lyst til. Det gør du bare. Så må I bare ikke gå ud i det. Det er nok også klogt nok. Far, kan du dække mine... Ej, fuck, jeg lægger for meget i det i ingenting der. Alle kan se mig derovre. Alle kan se mig over. Jamen, jeg er bange for, at de kommer over den bak derovre. Fuck det. De her højre for os, den bak der. Ja, men jeg er det er den, jeg er mere nervøs for. Åh, der kommer en bil imod os. Mod? Nordvest. Nord. Okay, jeg er kommer klar. Ned for husene. Ja. Den kører... I der. Jeg løber op til scenen her.
Jeg got some good hits. Ja, ja, ja. Jeg tror, jeg ramte en, men jeg er ikke sikker, for jeg så ikke nogen blood splatter, men de var kørt forbi, så jeg, kunne ikke, jeg havde ingen mulighed for at tjekke det. Nej, det er lige, eller hvad? Ja, vi skal den her vej rundt. Der er nogen her bag ved den bakketop her. Yep. Og der er nogen, der skyder på os med suppressors. Ah, måske ikke på os, men de skyder i hvert fald tæt på. Det gør de. Til os højre. Hold de an. Er de kørt videre? Det ved jeg ikke. Jeg tror, de kørt videre. Ja. Men hvor langt videre er spørgsmålet? Det ved jeg ikke, men hold øje. Jeg holder øje bagved. Ja, vi kan være i cover bag de her. Jo, jeg bliver skudt efter. Hvorhen? Don't know. Don't know where it was from. Men nok nord, et eller andet sted. Ikke nordøst, nordvest. Den retning, cirka. Oh, no, never mind. Øst. Bag træet. Han ligger nede ved siden, når han er på venstre, for du gør han ikke det? Nej, han står der. Han står der. Han står der, 60. Det må være 75 mere. Han bliver skudt af andet. Jeg skyder på ham. Oh god, han skød hurtigt der. Oh my god. Kigger du, Esben? Yep. Du har beskyttet ham. Oh, han bevæger sig lidt mere ud i det åbne derovre. Han løber. Han løber nede bag stenen. Hvor er han? Det var på en sige for mig. Han løber ind mod safe zone. Bare helt meget i far. Rammer du ham? Rammer ham ikke. Du nakker det jo. Du tror, du skal sætte længere foran med den der, Martin. Nej, jeg hader den her. Så tager der ikke 3 timer for dem at komme 1 kilometer. Oh! Oh shit, jeg blev sgu også nødt på at ramme derne. Jeg tror, der er flere hold der efter jer. Ja. Oh shit. Oh. Det er anden sted, tror jeg. Oh, der er nogen lige foran dig. Der er flere, oh der hvor den snød efter den første søren. Oh, really? Ja, de ligger, den ligger nogen lige nede foran, og så ligger der nogen. Der var en, der lå! Mod øst. Det blev jeg i hvert fald. Der var jo nogen over mod nord til 15, og så Nå, det er jo bare i ved 3. Nu dør jeg her. Ja, foran. Ja. Han, det er ham, jeg spurgte om, der var en, der lå der. Ja, der var kraftedeme en, der lå der. Ja, du var der. Det var det åbenbart. Ham tog jeg sgu ikke, før jeg var død. Shit. 2 kills, 44 hit points. Og jeg så kun, fordi han skød, så jeg kunne se hans flash. Ja. For?